Halløj og velkommen til den her video. Sidste ugentlige challenges i sæson X. Bullseye. Og den har været mig i Luffy simpelthen noget ved at klare. Og vi klarede faktisk alle sammen den her gang. Det plejer at være sådan, at der lige er lidt tilbage. Det var der ikke den her gang. Men hvis I kan lide den her video og gerne vil se mere i fremtiden, eventuelt ugentlige challenges i sæson 11, eller hvis I har andre idéer, så må I skrive ned i kommentarerne. Det kan være challenges, det kan være creative maps, det kan være alt muligt. Jeg er frisk på lidt af det hele. Men hvis I skal lide en video, så må jeg gerne smide en like. Kan I få 400 likes? Det vil være super fedt. Og så må jeg også gerne abonnere, hvis I ikke allerede gør det. Det er så kæmpe stor pris på. Så går vi lige herind. Det er der, jeg skal trykke. Super. Udkøjende en jævnshop, så er jeg så bare dejlig. Og så skal jeg også lige... Ja, det er ikke noget, jeg skal huske, men der er kommet det her fine noget her. Jeg har våget på den her lama her. For jeg synes, den er meget sød. Jeg kan godt lide det. Sidste gang, det var sådan nogle dårlige skins, jeg lavede. Nu er det mindst nogle nye skins, man ikke har set før nogen af dem. Så er det sådan lidt mere spændende. Ja, måske ikke, det er ikke lige de fedeste skins. Der kommer sådan en, et skin, jeg glæder mig så meget til. Jeg følger meget med i leaks. Der kommer sådan en, der hedder Red Jade, eller sådan noget. Øj, hun er pæn. Det er hun altså. Hende glæder mig til. Nå, lad os komme til videoen. Og lige at prøve det der Zone Wars. Ja. Det er sådan, det er ikke lige mig, må jeg indrømme. Nej. Ja, det, ej, den er sgu ikke stor fan af. Det er sådan noget, hvor folk lige turtler og sådan ting. Og også selv folk. Der er sådan, jeg mødte en virkelig kæmpe tryharder derinde, som tænkte han var sej, I don't know. Det var lidt meget, men jeg skulle lige klare nogle challenges, fordi jeg købte sådan en skin til et bundle, og så skulle man spille noget creative, gøre noget skade med nogle våben. Så klarede jeg lige hurtigt det. Så klarer jeg lige nogle af i challenge her, mens i lobbyen her, hvor jeg skal ramme weak points. Det er meget nemt. Nå, tæller den i lobbyen? Åbenbart. Sådan, nu den. Havde lige... Jamen, jeg havde lidt i forvejen. Den talte okay, også ind i det der. Det var faktisk flere end... Det er sådan mere end man lige havde regnet med, synes jeg. Ja. Jeg tænkte, det klar, jeg skulle lige på at fælde 5 træer. Ja. Det gør man altså ikke lige. Ej, ikke lige. Man kunne da godt sætte den ind midten i et by, så man kunne få noget loot, når man lander. Der er en af timeoutet, det er selvfølgelig også heldigt. Og han tilbage igen. Jeg landte før ham, for jeg havde timeout. Ej, det var faktisk, at jeg skulle være venlig. Han begynder at pikke af mig nu, Fy. Jeg skulle lige teste, om han var en god. Ham nu gerne nok. Jeg skulle lige se, om han var en god mand. Det tog mig lige noget tid at ramme ham. Okay. Tak. Jeg skulle lige teste, om han var en sød mand. Det var en fan, ikke? Jeg gik hen til ham for at teste. Hans mate? Det ved jeg ikke. Der kan jeg kan jo lige gå herind. Au, au! Jeg ved ikke, hvad jeg skulle. Det er hans ven. Jeg skyder på træet. Det er hans ven fra før. Et easy firing range target. Den har jeg ikke klaret. Okay. Jeg forsøger lige med different bullseyes, så jeg sad pejses på den, så lander du på en, det der du mangler, og så lander jeg på en anden. Og så skal vi ikke til at lande på den mere. Kan man lande lige midt natten, eller er det lige meget? Nej, jeg lander sådan halvt op på bakken. Okay. Så kunne man godt lige... I kysten der, sådan, og så skynde sig ned og håbe på, at man først får et våben. Fik du den der? Ja, jeg fik den der, ja. Bare ligesom, der er et våben her. Der er skud. Der er også skud. Så et våben kunne også være meget sjovt, kan man sige. Land at. Så hvad hvis jeg stiller mig op på den bark, der er ved siden af her, og bare hopper ned i den? Og bare tager fall damage, så lander jeg vel også ned i den? Ja. Jeg ved ikke, om det tæller, to be honest. Og der er en guldvending lige siden af. Okay. Hello, dog. Det må man sige. Jeg kan ikke noget at sætte en finger på. Ved over i numsen. Ej, det er vel i numsen nu, ikke på numsen. Det er rigtigt. Det er min fejl. Ja. Jeg kan godt se. Og du er lige ved, kan jeg se. Jeg er på vej. Ja, jo, jeg har lige ved lige på. Det er måske så meget sagt. Det var også funny. Nå, okay, men jeg nærmer mig da lige stille det med, altså. Er der heller ingen grapplers, eller hvad? Hvad er det for noget, det her? Hvad er det for noget, det der er, ikke? All I want is a grappler. Thank you, game. Fandt du en? Ja. Yeah. Jeg har smidt min SMG. Jeg skal ned til bålet. planen var, at jeg ville ned til bålet. Det var derfor, jeg kiggede ned, om der var et bål. Eller om det var brugt, fordi jeg havde taget en fall, eller en zone damage. Nå. Jeg synes, der er noget med brutes, de ikke virker mere. Når man lige snart, ja, lige snart de lander, så får de en eller anden virus. Okay, jeg blev snipet. Super. Så
får de den virus, og så springer de. Nå, fint. Der er to tilbage. Jeg har 0 kills. Super! Jeg har 1. Okay, jeg beklager. Oh, okay, så jeg tror ikke... Altså sidder de begge to derovre, eller så er de på hold. Okay, så hans ven er... Nej, okay, jeg blev læst hans ven. Jeg tror, de er på hold. Ja, det er det. Ja, den er tabt, den her. Ja, okay, og den gider ikke. Super. Ja, de er på... Hvor fanden blev alle de andre af? Hvorfor er der lige pludselig to grise der tilbage? Det forstår jeg ikke. Okay, edit det her. Got this. Ej. Ej, du er heldigt. Wow, okay, den er højt op. Ja, præcis. Men det lyder til, at det er andre, der går efter den også. Og du lige folk, så prøv at tage den. Bare skub den. Udvide ringene sig, ja. Udvide ringene sig ikke helt vildt, når man kommer på. Det har de i hvert fald gjort de andre steder. Ui. Godt vil de ikke gøre det her. Næh. Ui. Nice. Der lander jeg lige, ja, det er jo bare et eller andet i fail. Okay, der er rigtig mange mennesker her, what the fuck? Nå, det er fordi, de skal spille over til den der. Ja, det er lidt scrappy det her. Dinget en. Kønne, du havde ikke dræbt ham den anden, fordi det var en AK, jeg brugte. Jeg knockede en. Men er det også en AK, du har? Ja, ja. What, kønne? Ja, der er en, der kan knocke til ham. Du er i hvert fald 1 AK, man. Efter det. Oh fuck, fuck. Oh fuck. Det var... det var lige jo galt det der nu. Hvad skete det der? Jeg ja. Det er faktisk meget godt spørgsmål nu. Det er sådan, at... at jeg ville over på min shotgun, og den nåede jeg ikke registreret over min shotgun. Så var jeg stadig på de der batmerangs. Hvorfor kaste du bare på dig selv? Ja, jeg ramte også sammen med dem. Så det... Kønne er en dummy dum dum. Ja, lige lidt. Men hvorfor stod der så, at du shotgunnede ham? Det gør jeg efterfølgende. Nå, okay. Så trækker jeg min shotgun frem. Second try. Og så... Så fik han Zero deaths. Zero deaths. Altså, hvis han ikke gør også noget, kan man sige, så... Jamen, det gør han. Okay. Han er stort set død. Okay. Okay, det var det. Super. What? Jeg tænkte, det er sådan en sektion, hvor jeg tænkte, man skulle ramme. Nej. Jeg skal bare stå på den her. Ja, så kan du ramme den ene target. Jøj! Ej, du fik en lille booty tap. Og hvad er en grund, hvis man lander på skriften, så tæller det ikke til... Okay. What? Se, det gik hurtigt, det der. Jeg har længe, så også ham til gengæld. Så det er jo... Oh, 12 sekunder, 12 sekunder, eller 12... Ja, vi står bare ude åbent. Det går ikke galt. Stjerne, der er stjerneskud. Where? Ja, du har lige markeret den, du. Nå, er det stjerneskud? Det er stjerneskud. Jeg troede, det var en grapple-ting. Ui! Oj, hold op. Okay! Vent, hvad? Den er kommet i guld, ja. Og så... Er det en ting? Ja. Houseway. Men jeg tror måske... Nej, nu er den nye... Okay, og så får jeg... Prøv at se, det ting jeg åbner. Jeg får en... Semi-auto-sniper. Og hvad får jeg? Den forsvandt, den der. Super. Nej! Jeg rammer ingenting med sniper. Det er fordi, der er pres på. Han skulle lige... Okay, jeg nok efter ham. Han skulle lige... Og så er headshot, kønne! Yes! Han skulle lige dænke mig ind. Ja, først ham lige. Jeg skal lige... Ah, hans ven er deroppe. Okay. Ja, først til ham der. Jeg skal lige have den sniper-kill der. Sådan. Så kommer jeg hjælper bagefter. Det var, at jeg lige skulle ned her. Du er good. Du gider ikke kende mine ting. Okay, han er hallo. Nice. Everything under control. Never in doubt. Jeg fik et headshot. Hit me with your headshot. Do, do, do. Why don't you hit me with your headshot? Do, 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 do. Hit me with your headshot. Kønne. Fire away! Du er good fam. Yes. Åh, okay. Ja, okay.
Så blev det lige pludselig dag herinde. Hold op i nøje. Nå. Han spækker herinde. Åh, oh, fuck. 17, okay. Han okay, holder bare grisevagt derovre. Han holder grisevagt på den. Det gør han sgu. Du får lige lade være med det. I don't know for space yet. Okay, super. Hvad var det der? Ja, så satte han så lige en Hvor er den der? Og så får du lige skud her. Og jeg kan smide min shot. Åh. Oh. Fuck, okay, super. Grisevagt nu, for det er åbenbart en ting nu. Vemborg er rimelig okay. Og du hopper den. Jeg har den ene. Hvor er Jonda? Ikke first, man. Kont. Okay. Så jeg forstår ikke, hvor ligger hans ven nu henne? Okay, jeg ved ikke, hvor han ligger henne. Jeg kan høre ham, men... Åh, oh, der. Han har også et stort skjold til det. Where is he, cunt? Ja, yeah, det er et godt spørgsmål, Luffy. Is the reboot? Ikke dans. No dancing! Jeg kan ikke skjolde ham mere. Men de er begge på mig. Åh! Oh, fuck. Der er ingen trap, eller? Jo. Ah, fuck! Du skal lade på mig sammen med den der. Ja, jeg er ikke. Shorten er tabt nu, for jeg har 8 HP. Jeg vil være der. Okay, han bygger bare. Game changer. Ej, fuck. Du kan spray på det. Nej, jeg tror, han begynder at risse. Så meget lige på hovedet han. Ah, okay. Ja, det er helt. Okay, det var åbenbart. Okay, 50 meter, det var sgu et fedt på. Nå, det var meget nemt. Åh, fuck, han shotgun. Super. Okay, det var et forkert våben. Ja, jeg er død. Vi skal 1-5 consecutive weak points while harvesting. Wow. Wow. Hold da kæft, den bliver... Hvad? På at se den her pickaxe. Åh, den er stor. Ja, det er... Hold da kæft, den er stor. Vent. What the heck? Man kan ikke ramme 5 consecutive, hvis der ikke er 5. Jeg klarer den der. Vi tænkte over det der med, når der så, oh shit, så tæller det jo også. Nå, de ligger ned. Mm. Lige så stille, mate. Du kan lade bevæge dig så meget. Thank you. Thank you. Du har en scope der, og jeg peger til bund. Den klarer du lige. Jeg har en SMG. Thank you. Hey, du har mere nakket før. Okay. Så er du ikke med dig. Det var akavet, det her. Du lyder som en, der slår. Ja, der er to, mand. De er skaldet begge to. For helvede. Hvor lander vi så? Loot? Jeg tror, jeg lander på meteoren. Jeg håber på, at der ikke har været nogen. Det kan jeg ikke nu. Nej, jeg kan godt se. Åh, fuck. Fuck. Okay, du lander loot. Det er noget, jeg skulle. Jeg lander mormor. En lama her. Der er sådan en lama der. Han danser på mig. Han danser på mig. Inden, ja, lige præcis. Lige præcis, kønne. Det er det, vi vil se noget af det der. Det er det. Hello, Nufi. You live only i hjørnet. Yes. Igen, ja, nice. Jeg trækker lige nu. Han er nok. Han er du. Nice. Men minigun, super. Det vil jeg også gerne. Ja, det vil han rigtig gerne faktisk. Jeg drikker lige mini så. Ja, ja. Okay, så skulle lige HS. Super. Nej, jeg er helt fundet til landet. Åh, oh, jeg fik til landet der. Jeg fik til landet. Åh. Okay. To gange træk. Hvorfor har du ikke smadret så fedt, kønne? Fordi det er jeg glemt. Okay, det target der. Skal man så bare lige... Det var ret dårligt, det der. Oj, jeg landt!
lander den automatisk derinde hver gang. Det er godt. Ja, det kan godt komme til at tage sin tid. Det er pisse irriterende, det her. Jeg kan godt lide, at jeg gør det first try. Hvad jeg ramte indenfor i hvert fald. Oi! Var det det? Var det bare et skud, man skulle gøre igen? Bare lidt længere væk end det andet, eller hvad? Kan vi sige, at det ligner to øjne? Sådan en robot? Nå jo. Sådan en Wall-E? Ja, ja, faktisk lidt af det. Kom her. Fuck. Altså, jeg så en gøre det, så... Ja, man kan altså gøre det. Det må da være ham. Sådan der. Whee! Oh! Fuck. Hello! Okay, okay, alle sammen bare alene. Kom op, han kommer. Hvad er han da? Hvad er det, som er SMG? Fuck. Det var ikke meningen, jeg skulle smide en anden sniper. Vandfaldning. Ja, han giver mig lov til det. Hvad laver han? Jeg ved det ikke, hvor gang han med ham. Han er for glad for bouncers at komme tilbage. Ja, lige lidt. Han er en editor, ham der. I hovedet derfra. Ja, vel ikke. Det var godt, at han ikke har været alligevel, ellers havde jeg været rigtig sur. Episk game. What the fuck. Tænk, I'm done, fordi jeg fik de der sniper. Ja, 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 ja. Nå ja. Tror jeg, har jeg ikke også fået... Wait a minute. Jo, jeg har fået den røde, der har med os. Ikke, at han er pæn overhovedet. Jo. Er han pæn? Han er nice. Er den sølv så ikke pænere? Den sølv er pænere, jo jo. Den sølv er pæn... Jeg synes, det er pisse fedt tier 100 skin. Ja, altså, den kan godt være lidt mindre umiddelbart, men altså. du kan, de ting kan også hurtigt blive for store til dig. Ja, lige lidt. Okay. Okay, hvad sker der? Jeg ligger, der sker. En crack på 71. Ja, yeah, helt med liv. En mere på 71. Hvad fanden sker der? Ja, okay, super. Der er ikke match. 75 på en. Jeg giver virkelig skaller. Ja, men viser alle mine skud. Jeg har ikke match. Han er lukket om der. Men jeg havde intet HP. Okay, super. Der var lige en busk i vejen. Ja, det var der også for mig. Jeg står herude i haven. Jamen, det er fint her. Der er en har 1 HP. Han har nok. Okay, nice. Vent, lad mig lige prøve. Og den gang, der havde han faktisk 1 HP. Amtron 99. Jeg fik HS'ene der. Ja, nice. Han lå med ryggen til mig, men jeg fik HS'ene. Han er stadig skjoldt over, men han er beamet. Han har 100. Okay, okay. Han er død. Men det er godt, du lige skyder igen. Men vi har selv siddet og råbt det, men det giver god mening, hvis du løser. Ja, ja. Okay, super. Ja. Hej. Hvorfor? Helt oppe. Et HP, nice. Hallo, fan trap. Ja, de var ikke... Nej, jeg tror, det har ham, der snipede mig. Ray lidt igen på den der, det var ikke snipe. Ja. Okay. Det var ikke godt. Nej. Det var ikke ham, der gjorde det. Nej, jeg nu. Altså, hvis de har bål, så de har jo lige fået drop. Så vender de ind i. Jeg skal spray den der. Vi er nødt til at fange. En tilbage. Ja, han er allerede ude i stormen. Lad os blive fælde ned til ham. Ham har du nu, Fy? Nej, det har jeg ikke. Ja. Jeg kunne bare bygge ud og så grapple op igen. Nå, ja. Ej, det var anden gang i den fight, der du fik mig dræbt. Den første gang der, hvor du sagde, at jeg skulle spraye, og så bliver jeg sniped. Ja, det er rigtigt. Jamen, du var meget lukket. Ja, han shockwave op i den. Det er også tavligt. At han lige kaster en shockwave, så... Nå, hvor er dit kort her? 3 sekunder på mit kort. Det er en løgn. Der er en mere her. Ja, det er nok Maiden sammen, du nok. Not today.
Læg minis til venstre for dig. Jeg tænker, jeg er nødt til at skal have ham nugget først. Det er faktisk et perfekt kalkuleret galite, det der. Kalkuleret. Kalkuleret. Der. Der, og så er der en oven over mig. Åh, oh, ja. Med mig. Ja, der er en oven over mig også. Og foran ham der. Super. Oh my god, der var så ikke lige luftet på det, det havde jeg ikke set. Fucking el. Måske jeg brugte den der, jeg ikke. Der er folk herovre også. Fuck helvede. Fuck helvede. Simpelthen. Så er lige ved der meget igen. Han er jo en. Okay. Nice. Men, og han kan ikke bygge derinde. Hvem kommer? Det er simpelthen Twitch, jeg lige nakker der. Så siger han dør i stormen, eller hvad? Så går man ned. Ja, han får godt ikke sin mail. Han ved. Nice. Er han grappler her? Åh, oh, jeg skulle lige ved laseret ind. Ah, fuck. Don't shoot me, don't shoot me. Jo, ah, don't. Jeg skal have mig en gang med, så er jeg død. Good bro. Ja, Gucci. Good bro. Farmen bare så meget, jeg lige kan på vejen. Hvad siger du? Jeg siger, farmen bare lige så meget, jeg lige kan på vejen. Jeg tror, du sagde, farmen bare lige en kat på vejen. Jeg tænkte lige, what? Det er sådan en ny slags match, der er metal, træ, brick og kat. Det er, når man er ude og køre bil, og man ikke giver en fuck. Ja. Farmer lige en kat. Yeah. Wow. Nærkørende, fordi vi står i en pisse dårlig situation. Det... Vi har nogen op nord, men de skal selvfølgelig også bevæge sig. Shockwaves her, hvis du vil have dem. Jeg kom lidt væk med, og her er en grappler. Jeg tror umiddelbart plæde, det er, at jeg smider min infantry, selvom det går ondt her. Nå, ja. Nok. Nice. Ethan havde et eller andet godt. Jeg havde ikke en fucking blæ. Han er en grappler. Han fanden kommer nu. Ja, det er rigtigt. Det kan godt bruge. Og han havde en match. Han ja, fanden er her. Han er ramt, han er ikke med skjold. Han er død. Minis er nu. Det vil jeg gerne. Og jeg har 3 bandis. Jeg ved ikke, om der lå andet. Go. Jeg er i en fin position her. Det er jeg også her, tror jeg. Stadig uden match dog, men... Han er i off-mire. Okay, der. Han går i stol. Han er nok i zonen. Super. Men så skal han smat. Kom med din her. Hvad fanden under du har? Han er mat. Super. Stadig en derovre. Han er, ja. Han er ved solo. Han grab. Er du helt deroppe? Jeg er helt heroppe. Han har ikke nogen sniper. Lad os gå ud fra det, fordi... Ja, alle sammen fandme med. Han... Ja. Han reloader snap igen. Ja, ja. Det skal han bare lov til. Hvordan... Nej, hvordan han rammer der? Oh my god. Oh, nej, så skyder jeg med min grappler. Det er det havde du virkelig at se. Ja. Ej, det var sgu jeg, det var også, jeg ved ikke, jeg tænkte, at det kunne ramme der, men selvfølgelig kunne det. Let's go! YOLO! Hvor, ej, jeg har vel hejt nu, ikke? Jo. Hvor? Nej, det havde jeg ikke. Har du ikke? What? Kan du komme ned? Det kan du ikke komme ned, jeg får ikke lov til at risse. Han sjov, eller han bounce. Nu fy på landsholdet! Det der, det var en lille sekund fra eller til, det var. Nå, var han ved at tabte dig, eller hvad? Han trappede mig, han satte den, han sprang også ud i hovedet på mig lige efter. Ej, det er jo også min idé, jeg skulle bygge en væg bag mig, det tænker jeg slet ikke lige over. Og så boomede han mig bare med den der bagage. Jeg kan godt lige sige, ej, det er min, når vi... Jamen altså, du ved, hvad jeg mener. You know what I mean. Vi vandt, ej, det er min. Det er min. Ej, det er faktisk din så, fordi du flækkede lidt i den der. Hov, oh, report player. Ah, nej. Det går ikke. Åh, oh, du fik for hacking. Ej, det er...